Tak, fordi jeg har fået lov til at sende en kort videohilsen til jeres afslutningskonference for projektet om simulation som det tredje læringsrum. Vi står i over for en stor opgave, fordi der er et for stort frafald på socioskolerne. Det er et frafald, vi skal have mindsket, ikke bare en lille smule, men rigtig meget. Vi skal sikre, at langt flere af dem, der starter på uddannelsen, også gennemfører den. Fordi der er i den grad brug for eleverne ude i samfundet, og et godt og et meningsfuldt job venter også på dem efter endt uddannelse. Når jeg ser på tallene, kan jeg se, at mange falder fra i overgangen mellem grundforløbet og hovedforløbet. Måske fordi de får et ansvarschok. Måske føler de ikke, at de er blevet klædt ordentligt på til at møde virkeligheden ude på ældrecentre eller sygehus. Det er jo et ansvar, der pludselig kan føles meget tungt, måske særligt på de unge. Og vi har derfor brug for at øge sammenhængen i uddannelsesforløbet på tværs af både virksomheder og skoler, så virkeligheden kommer til at føles lidt mindre overraskende. Der er ikke en simpel løsning på det her. Der er nok behov for at skrue på flere forskellige knapper. Men en af dem er simultanbaseret oplæring, som jeg faktisk tror har et stort potentiale til at imødekomme udfordringerne med frafald, især på hovedforløbet. Det er jo en kreativ tilgang til undervisningen, når skuespillere for eksempel agerer ulykkelige demente. Eller lykkelige demente. Det kan skabe et realistisk og trygt læringsrum, hvor man kan vende sig til ansvaret i jobbet, og det kan styrke samarbejdet mellem skole og oplæring. Jeg synes selv, at det er opløftende at se, hvordan samarbejdet, som I har været en del af, mellem videnscentre, det faglige udvalg, kommuner og skoler, fører til nye løsninger og skaber nye og gode resultater. Det vil jeg godt sige bravo til, og jeg glæder mig til at drøfte resultaterne af jeres projekt, sammen med både FOA, kommunerne og regionerne. Og jeg håber, I får en fortsat rigtig god konference, og glæder mig til at høre mere om jeres resultater.